dejligt, hva'? Oldemor. Ja. Kan du godt lide sådan noget? Prøv lige at smage det. Kan du godt lide det? Ja. Vil du gerne have det på bolle? Ja. Så tager vi det med i. Kan vi det? Beder om ost på. Nu kommer vi. Ej, hvad er det, du har fået der? En ost. En ost. Smag. Det kan jeg skal lige smage en lille bid. Får du det på din bolle? Ja. Ja, vil du ikke have resten her? Nej. Jeg vil gerne have en ostemand. Ja, det kan han også godt lide. Det kan han godt lide. Det var jeg slet ikke klar over. En lille vassemor. Nu skal du se, min skat. En lille vassemor. Og så fjerner lige hans bøger her. Her skal du se. Så kan du sidde og få dig en hyggelig ostemand. Ikke også? Der kan du ikke komme ind jo. Skal du ikke lige ned og sidde først? Skal du lige ned og sidde på stolen først, inden vi flytter den? Ja. Så er du der. Ja. Ja, det var godt. Er der flere?